Hej igen. Så er det tid til næste. Det var den sidste, jeg prøvede Cash-O-Matic nu, den der Merge Made Millions. Jeg har som sagt, jeg har prøvet de her ned til Lara Croft her. Men nu tager jeg altså forfra. Jeg har lidt slik i munden. Mermaids Millions. Mermaids Millions bonusspil. Gratis spins med Stig Wilds. Storkort. Jackpot. Yes. Mermaids Millions udbetaling af fisken. Femte eller mest. Af røde fisk. 800. De her fisk giver mest. Så er der fuglefisk, den der. Så er der bogstaverne, så er der en wild. Wild-symbolet erstatter alle symboler, bortset fra bonus og ekstra spins chatter. Wild-symbolet kan ikke give ekstra. Så er der ekstra spins, free spins. Tre eller flere ekstra spins chatter symboler, hvor som helst kan du udløse ekstra spins. Jo flere ekstra spins symboler du har på julen, jo større chance for høje ekstra spins. Så er der sticky wilds. Under ekstra spins vises wild-symboler og bliver på julen. Antallet af wild-symboler tilføjes, og deres placeringer er tilfældige og kan ændres. Så er der bonusspil. På tre bonussymboler, hvor som helst på jul 2, 3, 4, udløs bonusspillets Mermaids Millions. Bonussymbolet er ikke gevinstgivet. Bonussymbolet har to tri i hver tri. Så er der jackpots. Det er sådan en professionel, der kommer tilfældigt. Så er der generelle regler. 15 linjer. Og vi har 1000 penge. Og yes. Lad os bruge 7,5. Det er så 130-40 spins. Spins, det er 250. Der er lidt over 100. Men det jeg har sagt, det er overhovedet ikke nok. Man kan ikke bare gå ind med 120-30 spins på en spil, og så tror man vinder det hele. Sådan er det ikke, desværre. Det er nok 12 spins i minuttet, så 10 minutter, det er 120 spins. Lyden er lidt høj musikken, det ved jeg godt. Det er jo navnet ned til, så nummer 4 vi prøver. Mermaids Millions. Back.
og man skal mere omregne, hvor mange spil man har vundet. Så et spil er 7,75. Og så er det 10 spil, så man spil. Man har også betalt penge på vores spil. Det er 30, det ved jeg ikke. Det er 4 spil. Så er det meget. Kunder, så er det væk. Det er også fint nok, hvis man lige kan prøve 10-15 forskellige spilmaskiner. Og ikke bare sidder 4 timer med 3 timer ved den samme. Jeg tror, jeg skulle vælge nogle flere. Autospin, du har gået færdig. Frispins 11.
fløde. En østers. Det var den højeste. Skæbning. Fem. Okay, det var så ikke det laveste. Der er ikke noget at gøre noget ved. Nej, op på 1500, så er det 200 spins. Det er heller ikke særlig meget. Så der er sådan lidt tilfældigt, hvad for nogle spilmaskiner jeg vil komme til at spille lang tid på. Det er selvfølgelig dem, hvor jeg rammer noget større. Fordi der er 100 spins. 100-150. Men det vil man vil altid rulle ned på 0. Hvis man spiller lang tid nok, så ruller man altid ned på 0. For eksempel nu her vil være godt på at stoppe. Ej, skulle jeg stoppe før, da vi havde 1200. Skulle man have taget 200 videre til næste. Vi har stadig overskud. Nu. Det havde jeg jo nok gjort, hvis det var rigtig penge. Så jeg stoppet, da den var på de der 1200 eller andet. Sådan her skal man selvfølgelig ikke spille, bare spille indtil pengene går i 0. Det skal man ikke spille, men nu er det bare for sjov, hvis jeg spiller nu. Hvis det havde rigtig penge, så havde jeg stoppet, da det var i plus 200 eller andet. Så havde jeg rykket videre. Der er jo som sagt, der er jo 400 forskellige. Nu har man prøvet den her, man fik et overskud. Alle spilmaskiner vil gå ned i 0 på et eller andet tidspunkt. Så kan man ikke. Det skal man være sindssygt heldig. Der havde jeg det problem i går, at står den her en time eller to, mens jeg lader kameraet op, så når man går tilbage og spiller videre, så crasher, så kan jeg ikke spille videre. Men nu har jeg genstartet den, og det er kun det her program, der er åbent nu. Den her, der kommer til at køre 3 timer. Det der Kalypso musik, det er altså, jeg kan høre på 3 timer.
70. Det var det højeste. Bonus, det slår vi vist nu. Næste. 77. 72. Næste højeste. 2 timer, jeg skal høre på det der Calypso. Men ja, den er okay, men det man kan vist tage musikken fra, så bare beholde lyden, kan man jo. Jeg gider ikke at rode med alt det der. Vi har vist set det hele. Vi har set bonusspil og free spins. Vi har set det hele. Ej, jeg prøver at forklare alle spilmaskiner på ned på 0. Nogen man kan sidde og spille 24 timer. Så skal man jo vinde så sindssygt mange penge, man har 50.000 spændende eller sådan noget. Så kan man jo også spille en halv dag. Men det vil stadigvæk gå ned på 0, så efter 2 dage en dag eller sådan noget. Så fordusen er at stoppe på det rigtige tidspunkt. Det kan være, enten man har et lille overskud, man har overskud, eller får begrænset tab, så synes man, at man tager for meget, så man stopper. Så er der 2 tidspunkter, man skal stoppe. Det er, hvis man synes, man taber for meget, og man ikke gider stoppe videre. Eller hvis man lige hurtigt vinder en pæn sat penge, så i stedet for at spille dem op der, så tager pengene videre. Det er lidt sjovt, hvis man lige kommer ind på en ny spilmaskine. Man vinder en lille pænt sæt penge på det første 10-15 spils. Og man har ikke tænkt sig lige at sidde og spille på den der tid. Så må man rykke videre. Og så kan man spille en anden dag. Jeg har også mistanke om, at man får ekstra høje tilbagebetalingsprocent, når man spiller de her gratis demo. Det gør det for at lokke folk til at sætte rigtig penge. Så jeg tror, man ekstra, man vinder noget ekstra. Ekstra høje tilbagebetalingsprocent. Folk, der sidder og spiller det her gratis demo, det synes jeg ikke sikkert mange penge, man kan vinde. Man skal ikke sætte en masse tid. Jeg er jo interesseret i, at man får sådan en fornemmelse af, at man bare kan sidde og spille flere timer for få minutter. Og måske vinde det også, det kan man jo overhovedet ikke.